Hej alle frivillige her i Hvidovre Kommune. Tak til alle dem, der bruger deres tid og energi på at være frivillige. Som gang på gang gør en kæmpe forskel. Men i særlig grad en forskel for byens børn, unge og ældre. Frivillighed handler for mig om at skabe fællesskaber, nærvær, bekæmpe ensomhed. Jeg kender selv lidt til det med at være frivillig og ved, at det helt klart er lettest, når man er flere. Og specielt i fodboldklubben kan jeg huske, at der var hjælp til det ene og andet for en masse frivillige. For eksempel at dele roser ud til vores ældre og skabe møder på tværs af forskellige kulturer og mennesker. Tak for dig, og tak fordi du bidrager til frivilligheden i Hvidovre Kommune. En by, hvor vi kommer hinanden ved. Og et community, som står sammen. Vi løfter i flok. Fællesnævner og være med til at gøre en forskel. Og I gør det hver dag. Og derfor så vil jeg bare sige til jer, fortsæt, I er i hjertet af Hvidovre Kommune. Vi har brug for jer, og vi sætter stor pris på jer. Jeg vil gerne give et kæmpe skulderklap til alle de frivillige ildsjæle i Hvidovre for deres indsats. Det er jer, der er stjernerne ude i samfundet. Så Kæmpe tak til jer. Vi ser frem til at møde jer, og at vi sammen kan skabe gode oplevelser. Og tak til familierne, der giver plads til, at de frivillige kan deltage i frivillighed. Og jeg håber, I får en fantastisk frivillig fredag.